Hvis du er spinnefisker, ligesom jeg er, og fisker med sådan nogle her, kondomspinner og inline-spinner og almindelige spinner, jamen så kender du nok det der med at miste en spinner ude i naturen, og det er lidt træls, det koster penge. Jeg har begyndt at lave min egen spinner her til vinter. Det ved du sikkert godt, at man kan. Men måske så vidste du, ligesom jeg gjorde for et halvt år siden, ikke helt, hvordan man rent faktisk laver dem. Så nu har jeg lavet en lille video for at vise dem. Du kan lave alle spinnere derhjemme selv, og du kan lave dem mindst lige så godt, hvis ikke bedre end den, du køber. De her spinnere koster jo alt fra 30 kroner på tilbud og så op til 100 kroner. Men du kan faktisk lave dem for omkring en 20 stykket, hvis ikke billigere selv. Og fordelen ved at lave spinnerne selv, jamen dem er der mange af. For det første så er det rigtig hyggeligt, og det er sjovt. For det andet så kan du få din spinner lige præcis som du vil have det. I den vægtklasse, i den farvekombination, og med alt det tingeltangel, du vil have på den. Du kan da, som nogle andre gør, bruge hul i Lego-mænd og sætte dem på spinneren og så fiske med dem. Jeg har som sagt kommet i gang med at bygge spinnere. Jeg er fuldstændig amatør. Nu vil jeg vise, hvordan jeg gør det, så hvis jeg bander, fordi jeg stikker mig selv i hånden med en krog, så kommer det altså med på videoen. Der var den. Der var den. Der var den. Den er fin. Nej, nu må du lige rolig. Det udstyr, jeg har her, det har jeg har købt det i min lokale grejforhandler, nede hos min lokale grejpusher. Noget af det har jeg købt på nettet. Der findes især en forretning, der hedder Toko, toko.dk, som er sådan en online hobbyforretning, hvor man kan købe alt sådan noget her super billigt. Så lad mig lige gennemgå, hvad jeg har her. For det første så har jeg selvfølgelig nogle stålwire. Her er den. Den kraftigste, jeg mener omkring 0,7 mm, så lidt over en halv millimeter. Det er den største, jeg har her. Og så har jeg faktisk også, nogle mindre nogle her, som jeg bruger afhængig af, hvad det er for en størrelse spinner, jeg laver. De er super god kvalitet. Den her har et øje, som er lavet. Den her har sådan et halvt øje, som er lavet. Og det hjælper rigtig meget, når man skal bygge spinnerne. Så er der jo selvfølgelig alle spinderbladene. Nu har jeg helt ned fra størrelse 0, som jo ikke fylder eller vejer noget som helst. Og størrelse 0 er jo super god spindestørrelse til put and take. Eller til de små ord, hvor der ikke er så meget bevægelse i vandet. Kommer vi op i en størrelse 1 og en 2 her. Op i en størrelse 3. Ja. Altså man kan få de her, der findes så mange forskellige spindeblade, man kan købe. Man skal ikke begynde at lave dem selv, de er så billige. Så har vi størrelse 4 her. Og de her størrelse 4, og jeg kan slet ikke huske, hvor jeg købte dem her. De er jo næsten fuldstændig identiske til en Maps Arclia størrelse 4. Det er jo bare et spørgsmål om at eksperimentere med hvad man foretrækker med størrelse og farve. Så har vi alle spinderkroppene, helt fra, jeg tror de vejer 15 gram heroppe til venstre her, som passer fint til sådan en god kondomspinner. Og så hele vejen ned i størrelse her. En pose med sådan en 10 vægte her koster vel 20 kroner plus forsendelse. Så man kan sige, altså nu sagde jeg 20 kroner før, men jeg tror sagtens, man kan lave en spinner til under 8-9 kroner, hvis man køber nogle poser af det her. Så har jeg selvfølgelig små kugler til at hjælpe inde ved lejerne, sådan så spinneren ikke sidder fast. Og så noget af det vigtigste, det er sådan noget som, nu skal jeg tage en større størrelse. Dem her, som spinderbladene sidder fast på. Og igen, en pose af det her med 50 i koster 20-30 kroner. Og så har man altså, og de holder, altså de knækker ikke, de holder virkelig godt. Forskellige vægtklodser her. Dem her har jeg faktisk købt på en eller anden kinesisk webshop. Resten har jeg købt i Danmark. Til de helt små spinnere. Og så er det jo et spørgsmål om, hvad man har lyst til at bruge af perler og alle mulige andre ting. Fuldstændig ligesom man bygger fluer. Det er et spørgsmål om, hvor stor man vil have spinneren og hvor prangende den skal være. Simpelthen. Så her ved siden af, der har jeg gummi, som jeg kan bruge til enten at sætte fast på krogen, rundt om bunden af krogen, altså hernede. Eller større her til kondomspindere. Jeg er faktisk i gang med at lave en her, som I kan se.
Igen, meget billigt, og det er super hyggeligt at sidde og bygge det her selv, og det koster virkelig lidt. Det koster virkelig ikke meget. I forhold til bygspinderen, jamen, der skal du faktisk bruge meget, meget lidt udstyr. Jeg har sådan en, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, en wire forming tool, tror jeg den hedder. Her. Den er jeg givet, jeg tror 200 kroner for. Den er meget simpel. Den er til at hjælpe med at bøje metallet og til at sætte og stramme wiren på. Sådan en her er rar at have. Den bruger jeg også, når jeg laver blink, som jeg har liggende her. Det kan vi tage i en anden video. Og så selvfølgelig noget til at klippe wiren over med. Det er virkelig simpelt, og har man ikke prøvet at bygge spindere før, så kan man gå ud og købe et setup, købe tingene enkeltvis. Og for 300 kroner kan man i virkeligheden begynde at bygge sin egen spindere, tror jeg. Der var der den. Så har jeg tingene klar. Jeg har mine wire, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 forskellige ting til at bygge spinderen. Så det er en simpel spinder, men det er også dem, der virker bedst. Den slags wire, jeg har her med sådan en nåløje heroppe, eller med sådan en halv nåløje heroppe, er den nemmeste at bygge med. Fordi så kan jeg starte fra bunden i stedet for fra toppen. Og det er det nemmeste, når jeg skal låse spinderen bagefter. Så jeg tager min krog og sætter på her. Bum. Så tager jeg min vægtklods. Sådan. Og den kan jeg så låse fast hernede. Og så har jeg faktisk allerede en god del af spinderen bygget her. Så bruger jeg sådan en lille trekantet formet vægt her. Og så sætter jeg altid en lille jernkugle på os. Og det er fordi, at så kan wiren køre op ad jernkuglen. Den er blevet lidt bøjet der. Og så sidder den ikke fast i sig selv. Så har vi min lille søm her. Hvad vi nu kalder den. Og så spændebladet. Der. Sådan. Og så er spænderen jo nærmest allerede klar, som man kan se. Den er sådan, den skal være. Så er det nu, jeg skal bruge mit wireforming tool, fordi nu skal jeg have lavet en lykke op i toppen af min spinner her. Det gør jeg sådan cirka en lille centimeter fra spidsen af spinderen. Laver jeg sådan en lykke her. Jeg er amatør, og det er også meningen med videoen. For at vise, hvor nemt det kan være. Sådan. Den sætter jeg så ind i mit wireforming tool her. Der. Sådan der. Og så sætter jeg spidserne ind i de her huller her. Sådan. Så sidder den i hold her. Og så skal jeg simpelthen bare dreje mit wireforming tool. Og så begynder jeg at lave lykken rundt om her. Så kan jeg klippe min wire af her tæt på. Sådan. Og så bygger jeg færdig, og så når jeg hører den sige et klik, så er den færdig. Der var den. Og der har vi så den færdige spinner, som jeg har lavet den. Den kører som den skal. Der er en lykke, og den er snurret rundt om 3-4 gange her. Så i virkeligheden kan vi lige tage en professionel en. Min er lidt mere skæv, men den kører som den skal i vandet. Og jamen altså, det her det er bare en super fed spinner. Og så nemt er det altså at lave dem. Det er ikke fordi jeg har lavet rigtig mange spinnere, det kunne man godt se på mine fumlede fingre. Men det er nemt at lave spinnere. Og jeg har lavet spinnere i alle mulige størrelser og afformninger. Her, der er perler på. Jeg har lavet den, se her. Lidt tungere, og så videre, og så videre. Det er nemt at lave spinnere, og det er sjovt, og det er billigt. Sådan kan det gøres.